Ja. Klar, drenge. Kom så og hør. Stil jer lige rundt. Kom. Så I kan videre. Værsgo. Næg det. De har vundet det her, ikke også? De har vundet det. Det er de i hvert fald sikre på. De sidste minutter har faktisk vist, at I godt kan. Nu er I begyndt at finde jer selv igen, ikke? Ja. Nu går I fandme ned med ind og viser, at det her umulige noget, det kan blive muligt. Ikke også? I kan godt. Det hjælper, du kom derop, Masur. Ikke? Bliver du op nu, og så er det bare at give den gas. Ja. Simpelthen. Løb bedre for hinanden, og Masur, du sagde det også der med... specielt ved drenge på indkast. I er nødt til at bevæge jer. Jeg kan ikke spille nu med jer. Tag for helvede nu lige det der modløb, ikke også? Og så spille tilbage. Og spaksen og hvad hedder det, midterforsvarerne. I skal give jer lidt mere. De kommer forbi hver eneste gang, så meget aks. Vi er nødt til at tage løbet hele vejen derover. Ja, det er hårdt. Når spilleren står foran dig her, så skal du altså blive på din mand. Helt klart, helt klart. Hallo, jeg tror, man kom så, dreng, vi kan godt. Dreng, hvis de kan vi fandme også, mand. Selvfølgelig kan I det. Kom så, dreng. Kom så, dreng. Kom så, dreng. Kom så, dreng.